Du startede skole, og så skal man have en rigtig skoletaske. Den flugter heroppe, og den sidder godt. Der har du en gymnastiktaske. Er der en gymnastiktaske? Ja, der er en gymnastiktaske. Ej, det er stismart. Hvis du nu skal på tur med skolen, så kan man også have den på ryggen, så behøver man ikke have en stor taske med. Og så har de et stort, dejligt rum heroppe. Hej. Og der er et lille rum i, hvor man kan putte iPad'en i, hvis man skal have sådan en med i skole. Og det er også kæmpe. Ja, her kan man lukke op her, og så kan man have sit banalhus her. Nej? Her kan man putte banalhuset ned. Og sin frugt. Og sin frugt, det kan man også.